sidder I godt foran tv'et eller telefonen og er I klar til en rigtig julefortælling. Super. I byen mangler julelys, hvor tavsheden vinder og glæden forsvinder. Så blev det december. Nu nærmer julen sig. Nå, folk sparer nok på julepynten i år. Ingen julemusik. Underligt. Ingen jul overhovedet. Hvad foregår der? Maria, jeg går lige ud og handler. Vi mangler mælk. Mm. Yes. Nå, lad os finde noget julepynt. Hey, undskyld. Ja. Hvor har I gjort al jeres julepynt? Julepynt? Hvad er det? Altså, vi har noget Halloween-pynt tilbage, men det, altså... Okay, vi er i december. Jeg ringer lige til Nikki. Hey Nikki, jeg har været ude for noget mega mærkeligt i dag. Altså, jeg var ude at handle, og der var intet julepynt nogen steder. Man hænger sgu da ikke jul op. Hvad for noget pynt? Julepynt. Du ved, nisser, julehjerter, græn, alt det man allerede hænger op i november måned. Så lad mig hjælpe dig. Vi er i december nu, okay? Endnu en kedelig vintermåned. Glæd dig til sommeren, okay? Og hvad med julemanden? Det næste bliver vel også, du siger, at du ikke tror på ham længere. En mand, der har lavet jul. Hvad fanden fejler du, Simon? Jul, de sidder på bilerne, okay? Gå ind og læg dig. Jamen altså. Jesus Christ, mand. Hvad fanden er det? Slik? Nej. Altså, har alle bare glemt, der er noget, der hedder jul? Eller er det bare mig, der vil miste forstanden? Hvad er det? Nej. Hvad er det for noget? Hvad er det for en lyd? Hvad laver? Nej. Hvor er den lyd henne? Jeg forstår det ikke. Tror du, der er hul igennem, Cosmo? Ja, kære julemor. Du skal bare snakke ind i skærmen. Er det ham, den lange, rød-røde krimian, jeg skal tale med? Han kan altså høre dig, julemor. Er det Simon Flammemand Etzel? Ja, det er julemor. I en direkte transmission her fra det nordligste Nordpolen. Flashback One kalder de mig, og jeg holder ikke meet-up for en gang i næste måned, men nu du ringer fra Nordpolen, så må du gerne tage et selfie af mig. Har du taget det? Er du sikker på, at vi har fat i den rigtige? Jeg ringer, fordi min magiske julekugle har fortalt mig, at du, Flamse Bamse Etzel, er den eneste i hele verden, der kan huske julen og julemanden og al den juleglæde, han har bragt. Det er december måned, så ja, selvfølgelig kan jeg huske julen og julemanden. Men det er som om alle andre har glemt det. Hvem er du? Jeg er julemandens kone, og jeg ringer til dig fra hans værksted op på Nordpolen. Min mand har været forsvundet i et år, og alt er kaos og oppe, Simon, uden julemanden, til at sprede juleglæde og give børn alt, hvad de ønsker sig. Så dør julen og alt, hvad den står for. Folk glemmer simpelthen julen uden julemanden. Så forstår jeg bedre, at der ikke er noget julepynt nogen steder. Men ved du hvad? Vi skal have julen tilbage, så jeg skal nok hjælpe dig med at finde din kære julemand. Du har den rette julehånd, Simon. Men skynd dig. Albert, hold op. Du må ikke gå under min kjole. Det har jeg sagt.
Og så foran Simon. Skynd dig. Okay, har du et billede af julemanden, så jeg kan sætte en eftersøgning i gang? Nej, nej, det har jeg altså ikke. Men jeg kan beskrive ham for dig. Jeg kan ikke tegne. Men jeg kender en, der kan. Hæng lige på. Okay. Nå, fedt, du kunne komme med så kort varsel. Kom. Jeg har fundet en tegner, julemor. Julemor? Spøjsnavn, jeg kan lide det. Ja, så hvis du beskriver julemanden for dig, så tegner han. Jeg kan prøve. Han har en stor næse, fineste røde kinder og et stort skæg. Så. Værsgo. Der er han jo, min kære julemand. Perfekt. Jeg tror, vi har vores mand. Jeg sætter en eftersøgning i gang med det samme. Tak for hjælpen. Værsgo. Yes, okay. Godmorgen. Hvor skal du hen? Jeg skal ud og finde julemanden, så vi igen kan få julegaver, risengrød, julestemning osv. Kan du tage noget hundemad med? Yes. Og noget Pepsi? Ja, det skal jeg nok. Og måske også noget hårfarve? Maria, jeg har lige været i Netto. Ej. Nu skal jeg ud og redde julemanden. Farvel! Nu rappler du dig for ham. Jeg går ind og lægger mig igen. Næste gang i julen, der blev væk. Undskyld, må jeg spørge om noget? Har I set ham her før? Ja, han sidder lige der. Sibber, er du ikke den kære julemand? Kær ved jeg sgu ikke, om jeg er, men jo, det er mit navn. Julemor, jeg har fundet julemanden. Du skal trykke på den ene. Du ignorerer mig bare, jeg snakker til dig.